Hej, jeg hedder Sofie, og jeg fortæller om hjemmeside, der hedder Kahoot. Kahoot er en hjemmeside, hvor du kan lave og spille nogle quizzes. Kahoot er på engelsk, men det er meget nemt at forstå. Nu vil jeg vise jer, hvordan man gør. Først, du skal gøre, er selvfølgelig at gå ind på Google. Så søger du på Kahoot i søgefeltet, og så er det nummer 2, du skal tage. Når du kommer ind, ser det sådan her ud. Så hvis du allerede har en konto derinde, skal du trykke på sign in. Men hvis du ikke har en, og vil gerne vil lave, skal du trykke på sign up for free. Så trykker vi der. Det første, du gør, er at vælge, hvilken rolle du har. Du skal vælge, om du for eksempel om du er lærer, eller om du er elev, eller du skal bruge til arbejde, eller du bruger en privat. Nu siger vi gerne, bruge en privat. Hvis du har valgt, at du var en elev, skal du huske at skrive navnet på din skole også. Så når du kommer herned, så skal du skrive brugernavn, så skal du skrive din e-mail, så skal du bekræfte din e-mail, og så skal du skrive kodeord. Når du kommer ind, ser det sådan her ud. Når du skal lave en, så Kahoot, skal du trykke på New Key, og så ser det sådan der ud. Så skal du trykke på Quiz, og så skal du give din quiz et navn. Vi kunne fx kalde den Digi Pippi. Så skal du trykke på Go. Og så kommer du herind, så der question 1, så skal du skrive det første spørgsmål. Det kunne simpelthen være, hvad er verdens bedste hjemmesiden. Sådan der. Hvis du gerne vil have et billede til din spørgsmål, så skal du trykke på gemse og finde det i computeren. Du har begrænset på, hvor mange tegn du må bruge i et spørgsmål. Der kan du se, hvor mange du har tilbage. Når du kommer herned, så står der answer 1, 2, 3 og 4. Det er så der, du skal skrive svarene selvfølgelig. Du behøver ikke skrive alle 4, men du skal højst have 2. For eksempel i 1'eren kunne vi skrive Digi Pippi, og i 2'eren kunne vi skrive Facebook. Nu har jeg kun skrevet 2. Når du skal vælge, hvilken af dem, der er rigtige, så skal du trykke på de her røde hernede. For eksempel, her er det jo Digi Pippi, der er rigtig. Trykker du der, så bliver den grøn. Du kan også vælge at sige, hvor lang tid et spørgsmål skal være. Du kan have fra 5 sekunder til 120 sekunder. Jeg synes, 20 er meget passende. Når du skal lave et nyt spørgsmål, skal du trykke hernede på Add Question. Når du har lavet alle de spørgsmål, du skal have, skal du trykke på Save and Continue. Så er det sådan her ud. Så skal du vælge et sprog. Den her, den er jo på dansk. Og så kan du beskrive den. Du kan lave tags, men det behøves du ikke. Og så kan du vælge, hvad for en sværhedsgrad den har. Du skal også vælge dit publikum, som der står. For eksempel vil jeg bruge den til skole, eller universitet, eller hvad hedder, arbejde. Nu siger den her, vi gerne bruge socialt. Så når du gjort det, så trykker du på Save and Continue. Så kan du give dit quiz et cover, men det behøver du ikke. Og det er det samme igen. Tryk på gennemse, og så skal du vælge fra computeren. Når du er færdig, trykker du på Done. Så, nu er du lavet en quiz. Næste gang vil jeg vise dig, hvordan man spiller en. Det var alt for nu. Hej hej.